Min tallerken er helt tom, og jeg er så sulten. Åh nej. Paige græder. Jeg løber allerede. Vent på mig. Nogen er sulten. Kok Betty skynder sig allerede til undsætning. Måske vil jeg tage denne kagerulle i dag. Ja, denne her. Skift ting. Jeg ved, hvad jeg laver. Du ser. Kun æblet lider. Hvad er der med sirenen? Du har ret. Du skal hjælpe Paige. Jeg ser alt. Endda onsdag. Lad os så starte udfordringen. Er den ting altid på hendes skuldre? Hvad vil de lave? Men helt sikkert kan jeg få en kage som denne. Well, jeg kan klare det her. Jeg har brug for mel og mælk. Nu slår vi 2 æg i Smør. Selvfølgelig sukker. Og blandt det hele. Det bliver en fantastisk dej. Ikke sandt, Wednesday? Tænk. Handling. Først. Giv mig mel. Og nu smelt. Og et æg. Og glem ikke sukker. Nu bland det hele sammen. Og jeg vil tilføje noget for mig selv. Ja, så helt klart meget bedre. Godt gået, Thing. Hånden har forberedt alt til hende. Okay, Ben. Gør dig klar, vi skal lave mad. Jeg tager muffinsene, laver det første lag af dem og dækker dem med flødeskum. Et andet lag af små muffins og mere flødeskum. Sikke en skønhed. Se lige der. Jeg er så lækker. Og hvad er det Og der? jordens rulle. Hvor er tingeste? Har nogen set det? Når jeg laver kagen. Vil du Slippe af med denne uden ham? aktiv. I det mindste forberedte dette mig. Lidt her og lidt der. Lige ægte korn. Kan du lide det? Ja, selvfølgelig. Hyggeligt. Okay, kagen bærer ikke sig selv. Udføre andet niveau. Det er kagerne med fløde. Og nu skal jeg jævne dem med en spattel. Det ser ud til, at kagen mangler dekorationer. Nu vil vi ordne det. Jeg vil dække formene med mælkechokolade. Ja, ligesom det. Og flydende nitrogen vil få det til at fryse hurtigere. Nøddechokoladepasta og selvfølgelig nødder. Nå, se der. Simpelthen de ægte M&M's. De store er her, og jeg drysser de små ovenpå. Her har du. Ja, min kage er klar. Jeg har holdt mig tilbage. Er det ikke rigtigt Wednesday? Den er så sød. Men jeg tilføjer nok blod til mig selv. Og mere, ja, hvor er man uden øjne, ikke? Det er bedre. Elsker regnbuer. Jeg vil tilføje dem. Fantastisk kage. Wow. Onsdag. Dit hold virker til at være i live. Selvfølgelig er det levende. Det er hjerner. Lad os prøve det allerede. Det er en kæmpe M&M's kage. Hvad er disse hjerner? Jeg vil hellere starte med en skærekage. Det er bare flødeskum og cupcakes. Det er lækkert, selvfølgelig, men ikke originalt. Okay, nu kagen fra butikken. Wow, sikke en kæmpe slik. Det er sindssygt lækkert. Og kagen er endnu mere velsmagende, tror jeg. Ja, jeg havde ret. Det er fantastisk. Wow, Betty. Jeg tror, det er tid til at prøve kagen fra onsdag. Jeg ved, det ikke er ægte blod, men jordbærsirup? Og dette er marmeladeis med fyld. Meget velsmagende.
Lad os prøve selve kagen nu. Det er også virkelig godt. Onsdag. Dette er en sejr. Jeg kan ikke rive mig væk. Tillykke. Wednesday. Jeg elsker bare denne kage. Vent et øjeblik. Bevæger den sig? Er det en menneskehånd? Nej. Det er på min... det er på min hånd. Nogen fjern den. Og det er dine ting. Hvad er det? Denne gang vil jeg have pasta. Nudler eller noget. Ja, maden vil klare det. Der er til instant nudler. Jeg åbner låget lidt, hælder krydderierne ud. Og sæt kvæl på. Det er det. Hvad er der, Ed? Sikkert mareridt. Hældte kravlende meddigger på tallerkenen. Onsdag. Jeg tror ikke, Paige vil kunne lide det her. Føj. I er sådan nogle tøsedrenge. Okay, jeg får hende til Nej, at lad mig springe. slået. Tilsæt noget gelé eller vand. Og tilsæt rød farve til blanding. Bland det sammen. Nu vil min beskærer hjælpe mig. Jeg vil skære det overskydende fra rørene. Træk glasset og hæld farvestoffet i det. Mens jeg deler Oreo-kager, ser ingen ud til at se noget. Jeg kan ikke gøre noget. For fanden, cremen er virkelig lækker. Og nu vil jeg lave små kager til nogle krummer. Lige sådan. Og jeg vil sprede det på tallerkenen. Og tilføje noget marmelade. Så meget skal spaghetti. Som ordene. Vidunderligt. Ja, onsdag. Dette er dit repertoire. Men jeg laver hjemmelavet pasta. Okay. Og nu skal vi koge det. Ligesom dette. Hvorfor sådan besvær, hvis du ikke kan hælde kogende vand over de færdige? Nu luk låget. Jeg sagde, luk låget. Hey, hvorfor lukker det ikke? Ja, nu kom jeg på det. Nu sikrer jeg det med et jern. Ja, lær det, Betty. Det kunne være noget at lære. Okay, min pasta er kogt. Nu vil jeg friturstege den. Bare en side af det. Så godt. Vi vil rive noget ost ovenpå. Hun har aldrig skadet nogen. Tilføj nogle tomater til pynt. Sikken et syn. Dine styrker og sindets regler er ikke dårlige. Jeg åbner den bare. For pokker. Den er lukket sikkert. Hvad gør jeg? Det er rigtigt. Bare fastgør røret med tykkegummi. Det er endda bekvemt. Tada! Mine nudler er klar. Nå, du har forberedt. Måske skal jeg starte med den sikreste mulighed. Nå, er det ikke for svært? Noget tør pasta. Ja, fint. Øj, hvad er det for nogle maddiger i jorden? Det ser ikke ud til at være levende. Okay, jeg kan prøve det. Vent lige et øjeblik, Paige. Det er bare gelé. Så kører vi. Det er meget lækkert. Okay. Hvad har Ben der? Jeg tror ikke, jeg har brug for en gaffel. Tilsyneladende skal du stikke hul i låget med et rør og tykkegummi. Nå, lad os prøve. Suppen i nudlerne er også lækker. Så godt. Dårligt? Du vandt. Jeg kan virkelig godt lide det. Virkelig? Vandt jeg? Ja, sådan gør man det. Haha. Undskyld. Hvad nu? Det er det. Ja, se. Jeg vil have chokoladechip cookies. Denne gang. Præcis som på billedet. Vrøvl, der er intet at lave mad her.
Tag det ud af boksen. Jeg tror, jeg vil tage den der... Prøv hvad med de andre? Så går det, Brody. Okay, denne gang vil jeg ikke tabe. Mel og mælk. Bland det hele sammen. Okay, så nu skal jeg rulle dejen ud. Det er lidt tricky for mig. Ikke underligt, at jeg tog min yndlingskagerulle. Jeg vil skære fremtidige småkager ud med en udstikker. Lad der være flere former. Skimmel svigter aldrig. Sikke en skønhed. Nå, Wednesday. Hvad har du der? Bare en guillotine til testen. Lad os prøve at dele det i stykker. Og nu giver vi dem pølserne form som fingre. Tilføjer en mandel. Læg dem på bagepladen. Og lad os lave glasur af sukker. Fund! Og dør. Bland det hele sammen. Og sætte det på vores fingre. Det er tid til at stege. Forbinder lederne. Lad der være lys. Ja. Her er de klar. Nu. Kan du lide min småkage, Betty? Ja, usædvanligt. Mine småkager er også bagt her. Nu skal vi dække dem med chokolade. Men jeg har lige så mange chokoladefarver, som jeg har former. Det mangler bare at lægge dem oven på hinanden. Og det bliver en burger småkage. Se det der. Sikke et syn. Hvilken rædsel. Ja, du er så langsom. Jeg har haft Hvor blev alt alle klart i lang kagerne tid. af? Hvad skal jeg gøre? En idé. Jeg rister brødet. Ikke? Det er en god en. Og tilføj noget Nutella. Lækkert. Nej, brødet er brændt. Men okay. Jeg dækker det bare med pasta. Så det bliver ligesom, du ved, Oreo for dig. Formen er ikke den samme, men jeg lader adgangen stå. Det er en cirkel nu, ikke? Ulækkert, selv for mig. Okay, prøv det, Paige. Wow, du prøvede virkelig denne gang. Men hvad handler det her om? Har nogen spist før mig? Det flyder overalt. Nej tak, jeg spiser det ikke. Hvad nu? Måske disse heksenfingre. Det ser godt ud. Og de smager også rigtig godt! Så godt. Burger. Er det en ægte en? Det ligner en ægte en. Bollen er lækker. Jeg prøver det hele på én gang. Det er hårdt. Så sprødt og chokoladeagtigt. Jeg elsker det. Betty, du har virkelig overgået dig selv. Virkelig? Nå, endelig. Selvom du smirer mig. Men tak. Abonner på Multido Challenge, så du ikke går glip af de samme sjove, spændende og lækre udfordringer. Vi ses snart.